Dette strygebræt har en bred strygeflade, perfekt til regelmæssig brug. Særdeles velegnet til dampstationer. Kvaliteten er fantastisk, og derfor er der 10 års garanti på dette strygebræt. Strygebrættet er super stabilt, har en ekstra stor holder til alle dampstationer i standardstørrelser, men også til almindelige strygejern. Bomuldsbetrækket har et lag af elastisk skum og er designet, så det altid forbliver udstrakt på brættet. Dette strygebræt har en sikkerhedsmekanisme, der forhindrer det i pludselig at klappe sammen. En ekstra sikkerhed for dig med små børn. Desuden forhindrer låsefunktionen, at brættet utilsigtet foldes ud. Arbejdsfladen måler 124x38 cm og er velegnet til strygning med damp. Højden kan justeres i 7 trin fra 75 til 98 cm, og betrækket, som sidder perfekt, kan udskiftes med et af de øvrige stilfulde designs.